hun 5 år ældre. Malu? Så jeg er noget i 30-årskrisen. Hvad er det der så? No, så kan I... Ja. Nej, 1 point. Så dedikerer jeg et hjerte på mit mobil. Kommer til dig. Jamen, det er fordi B siger, at jeg skal diskvalificeres et point. Så giver jeg det til dig. God kamp. Jeg kan så redde til i point, fordi at jeg fandt ham, inden hun sagde noget. Ha! Men derfor kan jeg godt diskvalificere et point til os. Altså, folk skal ikke sidde og råbe, at de kan se dem jo. Nej, det er rigtigt. Umbra, så er der Skarmekår. Så må du føre mig derover. Nej, jeg vil ej. Det skal ikke være mig, der går midt over i et mørkt hjørne. Det tør jeg ikke. Jeg er altså meget, meget flink og rar. For det meste. Umbra, Hey, kan du ikke lige gå i gruppe med ham, og så bare trække ham væk på banen? Nej, for så skal jeg jo løbe med ham. Stakkels Susanne. Det må være dig, der gør det. Nej, du kan heller ikke. Det er kun mig. Nej, det må være... Us kan gøre det. Eller Artie. Hvad kan jeg gøre? Være i gruppe med Umbra, og så bruge det der force på, halløj. Og hive ham over i et hjørne og efterlade ham der. Ja, det kunne være rart. Se, der er nogen, der vil have din hjælp. Kan vi force på? Jeg kan vist ikke, så det er jo, den der extrication. Den der, hvor man kan hive i sin egen teammate. Meget anvendeligt. Det skal I kunne, fordi I er sorcerer. Vi var totalt resteret. Det er nice. Magisk, okay, fantastisk. Det er sådan et orange billede af med sådan et silhuette af en mand og en hånd. Joe? Nej, den hedder extrication. Den bruger man jo aldrig. Jo, jeg bruger den mega meget i PvP for at redde folk, der bliver smidt ind i ilden. Folk har ikke brug for at blive reddet. Og så er der de der få gange, hvor jeg kommer til at hive folk ind i ilden, og så dør vi alle sammen. Det har jeg gjort 5 gange. Det er også smukt. Eller de der mærkelige sorcerer, der hiver i folk, når de er ved at plante bomben. Altså det der SM I har gang i der, kunne I ikke tage at stoppe det, og så trække det et andet sted hen? Vi andre, vi gider ikke se på det. Skuffet. Det kan jeg ikke forstå. Det står 3-1 til mor. Så får lige styr på din ged også, så. Så er jeg Gert, jeg har et spørgsmål. Gert. Ja, undskyld. Jeg har et spørgsmål til dig. Til hvad? B. Når vi når Tims kampe, får Tim så lov til at vende på alle sine cooldowns? Altså, imellem jer. For I har jo kædet dem oven i hinanden. Ja, altså det er det, jeg mener. Hvad er der? Jeg synes, jeg undrer bare over, at du lå og growlede for Maritchen. Det er fordi, hun godt kan lide at... Nej, hun kan godt lide at se mig og Gert lave SM. Det er derfor. What? Det bliver hun helt tændt. What? Det er nok jeg, har fået inspiration for til ballonen der. Det var jo fordi, hun blev sur over, at de andre lavede det. Og så growler du. Ja, men det var fordi, han slappede dig samtidig med, at jeg... Du kan se, at jeg er kun 8 tilbage. Du kan ikke forklare dig ud af den der B. Kan jeg? Nej, det er da ikke min skyld, at misforstår alting, altså. Det gør vi ikke. Du er bare nem at misforstå. Gravel betyder jo, at man sidder og beder om tilgivelse, så det giver jo ingen mening, at jeg ville skrive det. Så beder om tilgivelse for at synes, det var lækkert. Nej. Godt sagt. Godt, så er det mig og Umbra. Yeah! Kom så, Umbra. Og vi andre, vi gør klar til en lur mere. Ja. Ja. Forhåbentlig kan Umbra godt kål på ham forholdsvis hurtigt. Ja. Vi er gruppe godt. Fint. Jeg skal lige have... sådan og jeg skal lige have gjort. Gert, hun vil snakke om et eller andet med at smide tøjene, og så bare tage hornene hen imod Umbra. Ja, og så må han ikke være på nogen. Han næber efter os andre gange. Kan vi stoppe med at smide tøjet, please? Nej. Vi andre bliver så glade, hvis du lader være. Nu stopper du. Vi hører, hvorfor Mathilde han er en platform. Så kan du lære det. På grund af, at han har set Umbra og Gert til at tøjet af for meget. Så skal vi brænde op.
Jeg er bare efter mig. Okay, hvem er det der button smasher? Du bare blive ved på det der, fordi der... Er der en, der givet at slippe sin knap, tak? Sorry! Gødt, er det dig, der button smasher? Ja. Han er den nye Dark. Lige tiden. Nej. Så får du også en Dark-drag, der siger spare 2 på mandag. Jeg troede, vi ville slå af med dem alle sammen. Umbra, får det så overstået. Hvor fanden er du hen? Han gik. Det er du faktisk sandsynligt. Hvad, kan du ikke se mig, eller hvad? Nej! Du kan se dig. Nå, jeg står sgu lige bagved dig. Jeg kan godt skyde på dig, men jeg kunne ikke se, hvor du var. Dumme buk. Morf, det er ligesom dengang, at han ringte til dig i telefonen. Så trykker han knappen ned, når han snakker med dig. Fedt. Jeg kiggede bare meget ondt på ham så. Og så stod jeg på en sådan. Nå ja, ups. Det er godt Umbra. Ja, simpelthen. Bare sådan skide vane, når han snakker, så trykker han knappen ind. Ja, det gør han også på at gøre, selvom jeg sidder ved siden af ham, når jeg... Men det gør han også med mig. Så nogle gange så trykker han knappen ind, og så kan jeg sidde og høre mig selv. Det er da også en dejlig beroligelse. Det må være fedt at kunne høre sig selv. Nej. Har I prøvet at høre et optagelse med jer selv, eller video af jer selv, hvor I snakker? Det er så klamt. Ja, når I ser vores PP-events på YouTube. Derfor så ser jeg dem ikke. Det hedder fonetik-eksamen. Hvor skal Dark nu hen? Det ved jeg ikke. Dark, han skal da ikke gå for langt. Gør det. Du skal kæmpe lige så snart de to er færdige. Nej, der er en kamp imellem. Der er sådan set 2 kampe imellem, men okay. Nå ja. Ja, der. Ja, okay. Det er fordi, jeg så Umbra, og så tænker jeg, ja. Jamen, det er givet, når Umbra har kæmpet. Ja, men det var fordi, jeg kun så, der stod Umbra, så... Nå. Det var ikke uroligt for hovedet til. Hvad? Nej, det var bare, hvis du løb for langt væk, og du skulle til at kæmpe, så bliver du diskvalificeret for ikke at være her. Snok! Man er ikke i bunden for ingenting. Altså teknisk set er det Tim og Matthew, der er i bunden. Ja, altså Tim har også de der 5 sammen. Ja, godt. Altså One og Matthew, de har begge to et win hver. Ja. Så er jeg ude af den gruppe igen. Og så kender man sidstpladsen, Dark. Hvor er du sød, mor. Ja. Maritsen og Us. Så nu. Så Maritsen! Go Us. Kom så Us. Kom så skat, nu dræber du hende fandme. Kom så Maritsen. Ja, du gør. Kom så. Dræb mig så. Kom så Us. Slå hårdt. Kom så Us. Vi hæver på dig, skat. Jeg tror på dig, Us. Så det er bare ikke nævnt. Pølse-snask. Jeg siger, du stille, Umbra. Hun kan køre dig, Umbra. Nå for satan, det var da trælst. Hun tager headsetet af. Det kan jeg godt forstå. Maritsen skal sgu koncentrere sig. Bitch fight! Okay. Det er da godt, du ikke kaldte det. Det var mig og B. Ja. B har noget imod B-ordet, så vidt du husker. Vi alle husker det. Og K-ordet. Der er ikke noget Du er ikke normal. Det virker på Maritsen, det der. At hun ikke kan høre os. Nej, pølsesnask. Nå, der står... Så får hun en grineflip ud over alle grænser. Hvad fuck er pølsesnacks? Snacks. Pølsesnacks. Snask. Nej, der står ikke snask der. Der står pølsesnacks. Det er Umbra, der ikke kan stave. Bare fordi der er et S og et K er byttet om. Ja, snacks.
Der står pølsesnacks. Snacks. Nej, fordi snacks det er med CK. Ja. Så der står også snacks. Du skal lige hælde dig selv op. Os. Undskyld, det fandt. Det er svært, når der er i underholdende samtidig. Kebab. Jeg går lige. Ja, jeg skal hylde mig og ikke jer. Se. Jeg giver op. Tak for healing, Us. Det var så lidt. Hvad er venner til for? Tæve på hinanden og lignende. Du kan bruge din recuperate. Det går hurtigere. Hvem har det? Det er for nemt. Det er for nemt. Det hedder chicken nuggets. Tag det sammen, jeg siger det. I nogen, der siger kylling nuggets. Man kan ikke være en dansk og engelsk sang. Nej, det kommer altså ikke. Lad være. Pølsesnask, det er gud-ordet. Pølsesnaks. Pølsesnask. Nej, snacks. Ifølge Umbra hedder det pølsesnaks. Jeg har altid kaldt det kylling nuggets hjemme hos mig. Det kan man ikke. Nuggets, det kan man altså ikke kalde det. De hedder altså chicken nuggets. Burger. Ja. Nej, ikke cheeseburger. Nej, men! Skinke! Kalder du? Hvad er der? Ej, hun må holde op med det der nasty ned. Fed skinke. Fed skinke. Hvad nu? Ja, Tim, vi er taget på grillbar. Hvad vil du have? Marietta vandt. Ja, Marietta. Så er det jo Umbra. Tak fordi du gad at være med, Us, så jeg havde en, jeg kunne teste, så jeg ikke var helt totalt taber. Hvad var det, vi snakkede om tidligere? Jeg var dårligere end dig. Sådan er det bare. Umbra og Gongus. Jamen prøv at tænke på, at du har glædet mig nu. Ja, men Anders, du var ikke med i den tidligere samtale, derfor så tæller du ikke. Nej, der er ikke nogen, der spiser laks. Hvem er i gruppe med Gongus? Sådan er det bare. Så blev munden så lige lukket på ham. Nej, det er jeg. Hvorfor vil man lave lasagne med laks? Det smager faktisk rigtig godt. Hvis man kan lide. En livret. Men fint, du kan få lov til at få alle de fisk, der var ment til mig. Cheeseburger med ekstra ost. I'm so lonely. Ja, ikke mere. Hvad fanden er det? Det er Jigglypuff. Det var mig. Seriøst? Ja, B siger, det er forbudt at synge på væghold, for jeg må ikke synge Adele eller Medina sange. Jeg sætter alle, der synger. Så vil jeg lade være med at synge, men jeg må vel godt fortsætte. Ja. Gongus, du skal lige gruppe med mig, inden du gør noget. Han er i gruppe med mig. Hvem er i gruppe med? Mig? Ja, så invite mig, for pokker. Hvorfor skal du se det, når jeg ser det? Fordi jeg filmer. Ej, altså. Der er en grund til det jo. For helvede. Du er så krævende, Gødt. Skinke altså. Vær en god skinke og ti stille. Somebody. Jeg ved godt, det er fordi, der er Tim, han først kom til her senere, men det ligner bare stadigvæk, det er sådan alle mod Tim bagefter. Det er lidt synd. Det er det også. Ja, og det er samtidig. Teknisk set er Tim mod alle andre, for Tim har massakrerer også. Jamen, ja, men stadigvæk, så er det stadig Tim mod alle andre mod Tim også. Det er faktisk lidt synd. Okay, så står der en eller anden. Der er en, hallo, der er vores ven fra Dirty Lead. Ja, så det er Tims ven. Det er Tims ven. Det er Tims ven fra Dirty Lead. Og han dør jo ikke af at komme ud. Han skriver også i tirsdag. Så hopper han ned. Nej, Tim, det tror jeg ikke, du må. Nej, lad nu være. Vi gider ikke at begynde at nakke på dem, og så kommer der lige pludselig 500 mennesker. Fy, Tim. Slem Tim. Det er sjovt, Tim kan ikke styre sig. Jeg føler med Tim. Men okay, nu er det også lidt, det er også lidt det, ikke? Også Tim får lov til at stå heroppe og se på, mens vi tæver på hinanden. Han får slet ikke lov til at lave noget. Jamen det er fordi, når han ser... Jeg kan godt forstå, hvorfor. Jamen han bliver nødt til at tage sammen. Men det er ikke det. Det er så snart Tim ser røde navne, så kan han ikke styre sig.
Han kan ikke. Den der Rød, det tænder ham bare af. Det er ligesom Uber. Lad det være at slå på ham. Ikke gør ham noget. Så er det med Retchen og One. Bare se Rød lige med kæden. Altså, han kan ikke styre det. Hvor er selvom det er B, så kan han ikke styre det. Hvor er du? Han står op på det der oppe. Nu er han ikke. Nå, deroppe. Der er Knud. Godt lige. Se, han satser på dig, Umber. Jeg tror på dig, Tim. Men det er sjovt, for han er en af de få, der kan få lov til at opholde sig her i Outlaw Den, uden at blive slået ihjel med det samme. Det er ikke med min gode vilje. Nej, nu skal vi opføre os lidt pænt. Spørgsmålet om, han gør det ved os. Jamen, han tør ikke. Det tør han ikke. Han ved godt, hvor stærk vi er. Det er Dirty Lead, ja. Det er Dirty Lead. Vi har nakket med et par gange. Han har ikke slået en eneste af os endnu. Ham der. Så B. Så B. Hvad? Er du klar til din død? Ja. Hvad? Umbra? Nu skal de jo lige være færdige først, ikke? Ja, det går hurtigt. Jeg skal nok sige, hvem team kæmper imod, fordi vi tager bare rækkefølgen, som det står her i pulje. Der har jeg skrevet ned, hvis der. Ja, det er først mig, så er det T, så er det Arch. Nej, det er først Morph, og så Matt. Arch, så er det Morph, så er det T, og så er det Matt til sidst. Okay, det er ikke den rækkefølge, der stod inde på forum. Så hedder den B, T, Arch, mig og Matt. Ja, kan vi ikke følge den inde på forum, så der ikke er nogen tvivl, altså? Jeg sidder med den på forum lige her foran mig og kigger på den. Jeg sidder det er den rækkefølge, jeg har skrevet ned også. Men det er fordi, jeg sidder med puljerne. Så det er sådan set... Jeg har begge dele, så jeg er sådan set ligeglad. Kan bare tage hjemmesiden, det er nok det nemmeste. Den har alle. Ja, men det er jo egentlig kun Umbra og mig, der skal... Jeg tænker, hvis vi bare alle stiller os derned i pitten på række, så kan han bare tage os en af gangen. Nå, T. Nej, det er B. Team. Jeg skal ikke dø først. Nej, Team. Ja, Team og B. Ja. Team, inden du gør noget. Nej, Team er hoppet ned. Jeg må vel godt hoppe ned. Ja. Jeg skal lige vende lidt herovre først. Flot, Maritsen. B skal lige spille færdig. Ja. Vinder du B, så er hun da lidt af en vinder. Hvem siger flot til mig, og hvorfor? Jamen, du faldt jo ned. Har I invited ham til gruppe sådan noget? Nej, jeg faldt ikke med. Det er en screen page, der nogle gange viser, at du falder ned. Jeg står heroppe. Godt. Kom så B, jeg tror på dig. Ja, han er hele tiden. Ja, han løber lidt frem og tilbage. Det er jo en assassin. Kom nu B, vi ved du kan. Kom B, kom B. Ej, for satan til. Go team, go team. Der er ingen tvivl om team vinder. Ja, men fuck dig. Altså ikke så engang prøve. Man skal prøve. Ja, det gider ikke. Kom on, selv jeg prøvede. Selv Archie prøvede. Da jeg var inde og tjekke, så var Team ikke skrevet på. Ja, men jeg har ikke spillet med Team endnu, vel? Så det kun I ville græde, hvis I spillede mod Team. Jeg græder faktisk allerede en lille smule nu. Team og Umbra, der kan jeg lige så godt bare sige. Ja. Skal jeg komme og trøste, eller hvad? Nej, det er okay. Jeg har en masse trøste toolkicks, det er det hedder. Tager der lige en trøstekiks? Ja, toolkicks. Jeg kan godt komme og trøste, det er ikke og et par lomterklæder. Nej, jeg vil have B, så kan mig og B sidde og græde sammen. Det er sådan cirka. Kom B, kom B, kom B. Hey T, hvad for en Kigurumi har du egentlig? Nu kom bare lige til at tænke på det, eftersom vi snakkede om det i går. Pikachu! Kan vi stå og filme os nu? Ej, skal vi så alle fire have selvfølgelig gør det. på? Kan man se os alle sammen? Tim, du skal ikke gå nogen vejen. Du er ikke færdig. Kan man se os alle sammen? Altså, når jeg er 4, nej, vi bliver faktisk 5. Team. Sig lige til, når din cooldown så færdig. Hvem bliver den femte? Det er Archie. Det er meget godt.
Det er jeg sådan lidt glad for, faktisk. Han kommer til at være forhåbentlig i en Gurk-room. Okay. Ja, bare så finder de færdige til. I saw a squirrel. Det kommer til at se rigtig godt ud på YouTube-videoen. Danish Scarecrow holder PvP, og så står der en af fjenden. Han står bare inde blandt os alle sammen. Okay. Ja, det viser, hvor venlige vi er. Ja. Viser vi ikke tid til ham, vi har ikke tid til andre. Vi får overlænge til vi gider at gå ned på det niveau og slå ham ihjel. Nå nej, man kunne da mindst stå over på den anden side. Ja, lidt meget. Det er lidt respektløst. Nej. Det viser bare, at der er få der kan få lov, hvis de respekt for os, så kan de få lov. Jeg har selv sagt, at han bare skulle komme herover, så det må han godt. Ja. Men samtidig også, når vi nu sidder og siger det sådan her, ikke, og så tænker man også, at the Dutch elite, altså danskere og hollændere, har altid holdt med hinanden. Så ved du hvad, altså, han er en af vores venner, sådan er det. Ja. Jamen, han er trods alt Sith og ikke Jedi, så det går nok. Ja, fordi han er en af de få, der har sagt godt, at han er blevet slået ihjel en del gange af os, men alligevel har han respekt for os. Hvor der mange af de andre, de er sådan bitcher over, du udfordrer bare, når du er klar, Tim. Og det gider vi bare ikke. Men det er også der, hvor jeg har det sådan, at går du ind i PvP-området, så skal du regne med, at du kan blive slået ihjel. Sådan er det. Ærgerlig bævlig. Ja, enten så tæver du dem, eller så tæver du dig, og så kommer og drille med en jitter, hvis det er det, du vil have. Jeg bliver sgu da ked af det, hvis jeg ikke bliver slået ihjel, hvis jeg render ind i PvP-området. Men i det mindste, så ved vi, det er dig, så... Nå ja. Det er også det. Det duer ikke at skubbe ham væk. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Det var rigtig meget, jeg ikke vidste, Tim var med lige nu. Det var et forsøg værd. Jeg skulle prøve. Er du klar, Tim? Og så udfordrer vi ham der bagefter, og så siger vi, at han får 10.000 på hver gang han vinder. Han skal aflevere 10.000 på hver gang han tager. Så bliver han hurtigt rundt her. Jeg er tilbage, men kun for at lige sige, at jeg smutter. Nej, nu bliver jeg sgu ked af, hvis du smutter. Jamen, jeg kommer tilbage lidt senere. Jeg har lige en woofy, der skal luftes. For fanden, men jeg nu kan ikke gå nu, hvis du skal gå videre. Jamen, jeg går ikke videre. Det er derfor, jeg godt kan tage ud af luften nu, i stedet for, at den skal... Stå væk. T-Rex Rancor. Ja. Hvad var det nu, Rancor nede? Nå, vi ses senere. Vi ses. Yes, ses. B har navngivet den skinke. I kan ikke opkalde noget efter Gert. Men det er jo fordi Gert hedder jo ikke skinke, han er en, og det er sådan ren respekt for ham, at han hedder skinke. Han hedder faktisk skinke. Okay. Hvem er det? Det tager jeg tilbage, undskyld. Jeg har fået ham til at lave en karakter, der hedder skinke. Hvem er den næste, der skal spille? Min hedder Goddammit. Jeg troede ikke, du kunne overleve 5 minutter nu. Gert, han har jo teknisk set lavet, der hedder Dødens Pølse. Ja, det så jeg. Og så blev han spurgt, om det var fordi han ikke kunne finde på flere navne, og han sagde jo, han havde masser af muligheder. For jeg kan huske sager samtaler, sådan noget gør jeg. Men det var bare den tørreste, han havde på listen. Jeg har da også ordbog. Den anden hedder hamburg. Nej, jeg har skinke. Skinke. Jeg har min en på Republic-siden, der hedder Øller. Hvad drikker Øller? Han drikker møller. Det var da træsk. Hvor fanden skal I stå der bag ved at slås? Så skal jeg til at bevæge mig. Og så går jeg tilbage igen. Var det hårdt, hva'? Så kan du lære det. Løb det op igen. Løb dem igen. Op igen. Sådan. For helvede, mand. Det havde været det perfekte sted. Ashley, du er så sød. Du er så sød, så løber du bare rundt sådan. Nej. Ja, det forsøgte jeg også. Det virkede ikke så godt. Goddammit, 80 bitch. Stakkels Archie. Han kunne bare i stedet forgive mig. Men i det mindste så levede han længere mod Tim, end han gjorde mod B. Ja.
Umbra, du går lige over. Stik af. Jeg ved ikke, hvad det siger. Umbra. Jeg mener om Archie, B eller om løbetaktikken. It works. Jeg siger han overlevede også lidt længe mod mig, må jeg huske. Der er en scooter. Jo, det kunne sagtens sige en del om dig, B, men det ville så stadig være positivt. Du ville være faktisk eneste, der ville være sikker på at komme op top. That force lightning. Så, Morph, så er det din tur til at dø. Umbra, du skal gå i gruppe med Morph. Det har jeg gjort. Ja, men det er da kun lige med nede og næb. Jeg går videre i min gruppe. Jeg ved, at jeg går videre, så jeg kan godt tage en lur. Det er ikke med nødderne. Jeg er glad for, at jeg har enablet nogen til at komme videre, så... Så teamet giver dig 5 røvfuld. Jeg er glad for at repræsentere, at du er den første, jeg faktisk spændt over en PvP-turnering. Jeg er bare glad for at have været med. Ja, det handler heller ikke om at vinde. Eller om den måde, vi miserabelt taber til Umbra og... Come on, jeg får stadig 30.000 eller 3.000 eller hvad det nu end var. Så 30, jeg er glad. Du er 30.000 du får. Se, ja. Hvor skal du så Archie kæmpe? Det handler jo også om... Det skal ikke kæmpe. Jeg kæmper hele tiden. De to skulle kæmpe hinanden, det er nok være mest fair. Kom så, Tim. Kom så, Tim. Og det sjove er ikke også, der vil Archie vinde. Nej, jeg tror på Rose. Jeg tror på Rose. Ja, Tim. Ja. Jeg tror ikke på Rose. Kan du fucking lære det, Morph? Jo, men jeg fik ham længere ned i livet, end du gjorde. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Tag den. Jeg har stadig nakket dig, så du kommer bare. Ja. Hele min odds, den er ødelagt efter... Men jeg er stadig ikke den af os to, der har klaret længst tid mod Tim. Det er rigtigt nok. Jeg har heller ikke lige den fantastiske, største fordel mod Tim. Du er også tank, altså. Jeg tror, der er en chance for, at du lever lidt længere end mig. Nej, altså okay, man må en ting må man fandme give Tim, han har nakket alle dem, han har spillet imod. Tim, han er hardcore. Han hakker os alle sammen. Fuldstændig. Du har spillet simpelthen så godt mod Umbra Mortis, så er det den, der vinder. Jamen, det kommer de. Det kommer de på et tidspunkt. Det er finalen. Yes, det bliver en fed kamp. Men okay, var der en præmie til den, der tabte? Taberpris. Lincoln credit. Vi er to, der skal dele den så. Nej, fordi der er så en af, så kæmper mig og Archie om den ene credit. Så kan I se på det. Jeg tror, det er meget sjovt. Det er en underholdning. Det går jeg ind for. Det kan vi da godt arrangere her i pausen. Vi holder her lige om lidt, når de er færdige. Ja, fucking klog. Det vil jeg gerne give. Så præmien, det er en af de reservegaver, der er tilbage efter væddemålsturneringen er afsluttet. Nej, Umbra, det er en enkelt credit. Nej. Jeg holder på gaven og en enkelt credit. Tim. Jeg er glad bare for jer. Var det så mig, der skal til Tim nu? Yep. Men skulle vi ikke lige have den der, eller var det bagefter? Det er bagefter. Så er der lige halvleg. Vi skal alle igennem. Jeg var sådan lidt optaget af en lille kamp med Tim. Halvleg. Det er først i pausen, ja. Pauseklovnen. Det er pauseklovnen, ja. Fedt. Tim, ja, du udfordrer bare så snart du er klar. Det var eddermame hurtigt. Jeg tror, de er gået i gang. Det tror jeg de også. Hvad med din cooldowns, Tim? Tim venter ikke på cooldowns. Jeg tror, han overlever uden. Tim er bare sådan, fuck it, jeg kan godt gøre det her. Tim er så awesome, han bliver bare ved. Han er fuldstændig cool. Totalt cool. Han er sådan lidt, jeg har ikke brug for de cooldowns. Cooldown er overvurderet. Cooldowns er for tabere. Han sagter sgu alligevel. Jeg synes, det er god underholdning, at der står en Jawa herovre, så kan man høre på den snak. Den er her så. Den er sjov at detonere sin scanner ovenpå. Den anden bliver fucking sur. Ja, Tim. Den er bare rundt og venter på, at han dør. Faktisk. Tim, han er sådan lidt lidt modbydelig stil at køre. Tim, han var sådan lidt, jeg venter bare. Du dør før eller siden, ja. Dotter ham lige, og så løber han væk så. Ja. Ja, han dør lige om lidt. Godt det. Jeg Tim, venter du heller ikke for cooldowns mod mig? Jo.
Du skulle have været overlegen, Tim, og sagt, det har du ikke brug for. Ja, Tim, du skulle bare have lovet og sagt nej. Umbra spiser jeg til morgenmad, skal du bare have sagt. Det ved jeg ikke, men jeg håber det er godt. Ja, det ved jeg ikke, det er nok Morpheus, I kommer til at spise til morgenmad i morgen. Altså, jeg har spist morgen i dag. Det er det. Så bliver det ikke morgenmad. Matthew, du er ikke færdig. Det var kun én gang, var det ikke? Nej, du er med langt væk, du er. Det går så hurtigt, at morfan ikke engang har set det 2 gange. Nej, det er det. Den alder der, begynder den at bide dig meget, eller hvad? Nej, det er bare, at jeg arbejder sammen med dig. Og det er så jo. Altså, jeg kan sige, at jeg indtil videre har 6 rigtige væddemålsturneringer. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har. Jeg er egentlig også lige klar. Jeg må have... også måske 6, tror jeg. Eller 5. Godt. Ja, Tim, du må godt gå nu. Så skal jeg have jeres lille kamp, I 2. Ja, så er der opvisningskampen. Vi kæmper om at taber. Kom så, Us. Du vil gerne vinde en credit. Men så, Umber, vil du svare på spørgsmålet? B om lang tid. Det er rigtigt. Altså, nu skal vores finale er. X-President er meget interesseret i at se os spille. 8 mennesker, der går videre til 4 kampe. Og så efter det, så skal vi have 4 kampe til. Og så 3. pladskampen. Meget sandt. Om så us. Tim vil meget gerne have den mild. Det er faktisk den eneste grund til, at Tim er her. Tim er her faktisk kun for at vinde penge. Ja, jeg fucking vidste det. Han skal nok over og gamble ligesom B. Jeg gambler bare her. Se, ja, jeg vidste det. Ja, det var dig, der sagde det med ikke i scoring. Ja, called it. Det er faktisk 10 millioner mister du så på en halv time. Eller mindre. Fordi at jeg er din apprentice, så skal jeg jo have, 80% af det million der. Så Us, du har næsten. 80%, du skal betale om 80% for at være lærling. Kom så, Us. Du har fuldstændig... Det er da kun Rainbow, jeg er uheldig med. Jeg får masser af de andre ting. Du har da ikke fået den sorte endnu, har du? Jo, jeg har fået 2 af dem. Kom så, Us. Ja. Kick his ass. Kom nu, Us. I believe it. Så kan du slås med Tim om den der Rainbow. 700, nej, ja. Yeah! Sådan! Us vinder! Kan du se den til? Nej, jeg kan ikke. Gider du hoppe lidt mere på mig? I dit fjæs. Nu skal jeg hoppe med. Jeg har også en hvide. Og den har jeg også. Det der er blå. Ja. Jeg har en hvid. Har du en hvid? Gå nu væk, Matthew. Matthew, er din speeder? Sådan, tak. Må jeg se den hvide? Ja, jeg skal lige finde det der nu live. Jeg kan ikke godt få den her som stor røv. Hvor har du fået den henne? Castle Pack. Hvis du vinder i dag, så får du også en. Nej, det vinder jeg jo ikke. Fuck dig. Den timer Umbra i vejen. Der er ikke værd. Det er vedmålvinding B. Så er der bare os andre, der er heldige nok at få en af B. Det var så ikke lige den der, men det var en anden en, men stadigvæk. Jeg skulle sige, du får da ikke sådan en her, mand. Nej, men jeg fik stadig speeder. Du skal da ikke tro ægteskabet, at det går begge veje. Morf, det går kun én vej. Det passer ikke. Husk nu, hvis du vinder, så 80%. Du får ikke nogen eneste videre. Fordi at din apprentice har da fået. Nå, okay. Plus en anden. Nå, okay. Jeg ved bare ikke ligesom om, at du vil få nogen... Usi. Der var ikke den her. Nej, det var ikke den, jeg havde fået. Det var en anden en. Sushi! Så hvis du spørger pænt, så kan være, at du kan tage ned til 70%. Nej. Det er okay, at Team bare beholder alle pengene og gamble dem væk sammen med B. Hey, det skal være helt dernede for. Det skal være sker. Det er sådan, det skal være. Du viser, hvem der bestemmer. Det er rigtigt, Us. Så skal der jagtes. Ja, kom. Go Us. Ja, der har Us vinder til 1 goddammit. Godt.
fortsætter vi turneringen. Det er så vinderen i gruppe 1 mod taberne i gruppe 2. Eller fjerdepladsen i gruppe 2, hedder det så. Så jeg kan lige først høre, hvem der er kommet på hvilken plads. Ja, det kan jeg også godt. Godt. Pulje 1. Umbra først. Dark no. Umbra kom på første. Givet en anden. Gongus tredje og one killshot fjerde. Det var lige sådan jeg også. Pulje 2. Der kom Team på første. Ja, T på anden. Ja. B tredje og Morph. Fjerde. Ja, rigtig også en. Ja, jeg har 6 rigtige. Ja, jeg fik mit ene credit. Fuck yeah! 4, 5, 6, jeg tror jeg har 7 rigtige. Er du glad, Us? Nej, jeg er simpelthen så lykkelig. Jeg vil godt takke alle i mit guild for at gøre det her muligt. Den her ene, og så kommer Archie oven i købet med en sodavand til mig. Ved du hvad, det kan ikke blive bedre. Nå, godt. Hey, hvem er kamp 1? Ja, så må vi høre godt. Første kamp, det er så Umbra mod Morph. Ja. Good luck, Morph. Kan du ikke fortælle mig de andre kampe også? I love you, Morph. Jeg kan godt lige have det skrevet ned. Ja. Jo, det kan jeg godt. Kamp 2, det er så mig mod B. Kamp 3 er... Jamen kan vi ikke lige forlade... Kan vi ikke... Nej, kan vi lige stoppe den her match en gang, Umbra? Det vil jeg meget sætte stor pris på. Prøv lige, jeg starter lige forfra. Hvem har slået vinderen ihjel? Kom on. Så prøv lige at vente lidt. Fordi jeg er i gruppe med Umbra. Godt, prøv lige efter. Okay, fedt. Kamp 1, det er Umbra mod Morph. Ja. 2, den retter lige, det sagde jeg noget forkert før. Det er T mod Gongus. Det bliver sjovt. Kamp 3, det er mig og B. Kamp 4 er Tim og Dark. Okay. Han er stærk. Så er der nogen, der skal være i gruppe med Morph. Det vil jeg. Yeah. Nej, for Gert skal kunne se det. Det er lige meget. Hvad så? Hvem har slået vinderen ihjel? Det har vores ven nok højst sandsynligvis. Er I klar? Ja, jeg er klar. Vandt Morph. Nej, den talte ikke. Om. Ikke for noget, Morph. Slet som om. Følg sin knap og sæt sig fast. Der er meget, der går galt for dig. Jamen det er virkelig helt seriøst. Det gik fuldstændig hand og brænder for mig der. Det der pisse lort. Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Fordi han ruller væk hver evig eneste gang. Jo, men jeg stunnede ham, og alligevel kan rulle han. Hvilket ikke giver meget mening. Det gør det da. Kan du rulle, når du er stunnet? Ja, jeg skulle til at sige. Det vil jeg også gerne vide. Så længe de sidder ned her, det der stunne, så... Hvem er i gruppe med Morph? Det er jeg. Ja, det er lige mig så. Jeg er lige glad med alt. Også. Hvornår var det jeg, du kæmpe, fik jeg ikke fat på? Morph, heal op. Er en god til at gøre det nemmere for mig. Du skal kæmpe bagefter den her. Det går bare hurtigere så. Okay. Så vidt jeg forstår. Og så var det B og Geden, og så var det Dark og Tim. Når hun lader tyskerne nok komme tilbage. Eller Belgieren, eller hvad her. Det er godt, Tim. Så kan det være, at vi har en chance imod dig. Men din operativ også latterlig hardcore. Til den tid, så er Tims operativ nok mega hardcore. Det skal ikke undre mig. Så bliver vi en smule ked af det. Ja, det okay, jeg bliver meget ked af det. Husk lige at fjerne den der Desert Hope, by the way, hvis der er nogen, der har den på. Fordi den kom lige spontant på mig. Skal du fjerne den, eller hvad? Den der hedder Desert Hope, den skal I fjerne, hvis den er kommet. Ja, jeg havde den også. Men ja, for den kom lige på ja. One kill har den. Ja, bare I skal lige fjerne den så.
Det gik sgu da lidt bedre, den her kamp mod dig. Ja. Nå, er det så mig og Gongus? Ja, jeg har den. Jeg står ikke på piger. Good. Ja, det er T og Gongus. Ja, okay, tak. Nogen der skal være med ham? Jeg står ikke på piger. Hvad gør jeg? Ja, det skal jeg. Prøv lige vente lidt. Så er jeg tilbage. Du overgår bare lige så hårdt du kan. Velkommen tilbage. I siger bare til, når I har fikset det der. Det du gør, det er, at du holder ikke ned på 0 og kilder hende på maven. Jeg tror gerne, han vil have, at jeg slår ham ihjel. Så hun opgiver. Det må du ikke. Ja, Tim, vi bliver ked af det, fordi vi opfører os ordentligt, indtil han gør noget selv. Han vil faktisk gerne... Ja, I kører bare. Han vil faktisk gerne være med til eventet. Er I gået i party med ham? Ja, men det må han ikke, det er et guild event. Jamen der har jeg også skrevet til ham. Jeg har skrevet til ham og foreslået, jamen vi kan lave et event, hvor det er deres guild mod vores. Men det siger han, det vil han ikke, fordi han er den eneste i guilden, der spiller... Eller han har et dårligt guild, så han er den eneste, der spiller det. Ja, men så vil vi ikke have med. Vi kan ikke have en med i guild event, som ikke er med i guilden. Nej, men det er også det. Så må vi lave noget, hvor det er deres guild mod vores guild. Ja. Med hold, eksempelvis. Kom så til! Jeg synes lige pludselig, der blev så stille. Godt så, kom så til. T. Go, go, T. Hey! Kvindepower. Kvindepower. What the fuck? Ja. Bare stun hende. Nej, du må ikke hjælpe. Du må ikke hjælpe, girl. Det gør jeg ikke. De er i kamp. De er i kamp. Nej, det er totalt usportsligt, det der, Gert. Han stunnede mig også. Jeg har jo stunbreaket. Nå, så er det lige meget. Det koster Gert et point. Er du klar igen? Ja, det synes jeg også. Der er ikke nogen point, så det er sådan set lige meget. Det var derfor, jeg sagde det. Bare jeg har lige bedt dem om at få fat på dig, hvis det er, de vil lave en guild mod guild eller en pløj. Okay. Det er ligesom dig, der har styr på det. Fordi det kunne være sjovt nok at gøre det, som de andre de gør. At samle nogle guilds, og så bare lave holdkamp mod hinanden. Nej, du tænker på Blood Conclave. De har jo en alliance. Det bliver helvede af, at de... Uden at have en alliance. Jeg skulle lige sige, T, kan du ikke miste liv? Nej, det kan jeg ikke. Det er usårligt. Ja, det er du da godt nok. Lægge liv boble. Så. Stakkels Gongus. B. Kom så B. Ja, jeg skulle lige skrive ned, sorry. Men jeg havde sagt for starten, når jeg ikke... Du har ikke engang gået ned, Gid. Du skal ikke brokke over mig. Nej, jeg brokker dig ikke over nogen. Nej, jeg sagde ikke Gødt. Husk at være i gruppe med nogen, Gødt. Jeg er i gruppe med Umber. Ja, sejlø. Kom så, B. Kunne det ikke massakrere ham? Bare for hyggens skyld. Lav hans Surrey røv om til en shish kebab eller et eller andet. Shish kebab. Nu er det seriøst ikke være nice for ham ihjel. Nej, han skal laves op til pulled pork. Ja, netop. Nej, seriøst, men ham der... Blow him up and make him. Han skal lave om til skede. Han skal lave om til dødens pølse. Ham der er i Northburn, der kunne ikke sådan lade ham om til kebabmix. Nej, han er flink. Ham lader vi være. Okay. Kom så B. Kom så B. Du lige der med ham. Ja. Ja. Jeg blev ikke. Go B. Go B. Du slog mig så nemt, og så kan jeg jo ikke nok B.
B er også væsentligt stærkere end du er. B, hun er fucking nice. B, hun er ikke en PvP-spiller. Er klar, B? Ja. Hvis vi PvP'er så meget. Det er gerne noget at lave, ja. Min søn vil gerne se din Ranko. Må han godt det? Jamen, når B og Gert lige er færdige, det vil man ikke tage vores mouse frem, imens de kæmper. Okay. Jeg vil gerne til B Ranko også. Jeg er T. B har ikke noget på. Det er hun rigtig ked af. Det gør der var lige 100.000. Der var altså ondt. Ja, der var endnu en bøde. Alle får bøder i dag. Det må du undre. Det er sådan, vi tjener ind til flagship ærligt. Det er kun ved at give folk bøder. Over, jeg fandt altså ud af, at jeg kan lave omkring 350.000 på når vi kører alle sammen hjem. Ja. Selv heroic. Så er det faktisk lidt over... Kom det. Det vi forventede. Ja, så det er kun godt. Men det er så også med weeklies, så det skal vi også lige trække fra. Ja, okay. Det er gød, bare din lorte. Men omkring 300.000. Det må du undskylde. Det var ikke ondskabsfuldt med. Okay, nu er det ondskabsfuldt, når hun bliver kaldt ting. Tak for ingenting. I get it. Ah, det var mere ondt det der med at gøre B opmærksom på, hun ikke får en rank coin. Ja, okay. Det var mig. Det er det, jeg siger undskyld for, fordi det var ikke ondskabsfuldt med. Det var mig, der sagde, at hun ikke havde en rank over. Det går nok. Kom B. Kom med LB. Gider ikke rende længere. Ja, nice. Okay, så lad være med at distrahere mig så meget med det der rank-up-snak, altså. Så, tak. Hun bliver... Ja, så er det hvem? Så er det vel Tim og Dark? Nej, det fantastiske moment, hvor du står. Det er det da. Der er jo kun Tim og Dark tilbage, Gødt. Dig, mig, Umbra og B. Ja, det er rigtigt. Sorry. Så, der er en Rango. Kom så, Dark. Skinke! Jeg skulle sige på min søn, at den var flot, og han kunne godt lide den. Og han var bag. Det var sødt. Det var sødt, Dark. Hvad giver man så en som en... Tima, hvad giver man så en god pige? Og Tina! Så skal hoppe af Tina. Dig, der har en lille trold, som der lyder som Catbug. Tina, hvad giver du... Eller B... For helvede går det helt galt. Og T, hvad giver du... skinke i som snacks? Jeg fodrer ham Morfs kropsdele. Af og til. Det lyder meget perverst. Ja. Yeah. Go team. Skift emne. Vi skifter emne. Go team. Jeg synes, jeg var rimelig graceful til det der emneskift. Ja, jeg synes, det var ret godt gået. Ja. Og ignorerer alle. Go team. Jeg kan godt bare Tim, han er vores mand. Han kan slå alle undtagen Umbra. Jo, han kan. Det har han gjort. Jeg brugte ingen shields. Nej, men derfor kunne han nok godt have slået dig alligevel. Aldrig. Det får vi jo at se. Det var det. Husk, det skal i hvert fald optages. Det skal lægges en video for sig. Hvad hedder det, Gøge? Hvad skal? Og Umbra taber når vi har de der, når vi har 4 tilbage, laver vi så tilfældig trækning? Nej. Det gør vi sidst. Jamen det er der ikke mere af. Nå, så er det kedeligt. Ja, Umbra har skrevet det ned, så... Jo, jeg kan ellers godt lide tilfældig trækning. Undtagen da jeg kom ud med lagt 2 gange. Det er mindre sjovt. Var det ikke det? Jo. Hvem er der så tilbage, der skal pines? Så er det semifinale. Første kamp i semifinalen er... Umbra mod... T. Jeg vidste det. Jeg fucking vidste det. Og anden kamp er så... Jeg fucking vidste det. B mod Tim. Jeg fucking vidste det. Jeg taber med vilje til. Nej, det gør du nemlig ikke. Så ved vi alle sammen godt, at du har gjort det med vilje. Jeg er klar til at dø. Nå, men så får du det 3. plads til. Nej, det gør jeg jo så ikke. Det gør du da. Du slår jo mig.
Hvor er I søde at høre på. You can really feel the love. Gå til. Kan se vinde? Altså man kan da bare heller ikke med maveheldig. Man starter med at lægge ud med umiddelbart gødt, og så næste runde, så lægger man ud med Tim altså. Så kan man da lige så godt rive lov. Ja, men i mindste skal du ikke tage sig Tim 2 gange, vel? Hey, T! Det er faktisk godt over, at det ikke er mig, der skal kæmpe mod Umbra. For satan. Sådan, T! Jeg gider ikke være med mere. Ej, så bliver det mig Umbra i finalen. Jeg gider ikke være med mere. Hvad hedder det i Tim 3. plads? Jeg gider godt se en gang til. Jeg gider ikke være med mere. Min krop ryster, jeg gider ikke være med mere. Helt ærligt, T. Hvis jeg kunne gå op imod ham uden at tude over det, så kan du også. Du er lidt mere cool end mig. Jamen, jeg sagde bare gå op imod ham. Umbra. Ham med halvøjen der, han skriver, it look like Umbra ain't the best. Der er mere på spil til, hvis du slår ham, så er du også Gildens bedste PP-spiller. Næsten. Nej, det er hun. Nej, fordi hun kan jo godt, eller du kan jo godt slå hende, ikke? Så det kan du godt se. Men Umbra kan slå dig. Så de har lige trekantsrammer der. Jamen det er jo bare, hvem der er heldig, hvem der slår hvem og sådan ting. Det er jo sådan, der. Trekantsrammer er det bedste. Den bedste ud af 3 kamp ind på Hall of Fame. Nu skal jeg jo mod Tim. Det ændrer vi ikke før, at Tim og T har kæmpet. Ja, det er Tim, der slår mig jo. Jeg går ikke ind og ændrer det nu, det gider jeg godt nok ikke. Det er Tim, der slår mig jo. Så Tim bliver den bedste. Godt, B og Tim. For satan. For satan. Kom så, B! Ja. Jeg tror det var nok spænding for i dag, det her. B vinder, så blev det en rigtig sjov finale. Jeg tror bare, jeg tager det takke med en anden plads. Det er jo de der fucking ting, der står som pisse-irriterende som sniper. Ja. Du mister bare så meget på det. Hvem tror du, jeg så den fra? Jeg har taget det fra, hvad Gert gjorde mod dig. Det er Gert, jeg har taget teknikken fra. Tak, Gert. Skinke. Det var slet. Kom nu, B. Du kan godt, B. Kom så. Det var forventet. Ja, men det var så samlet af mine cooldowns der, ikke? Like alle. Jeg tænkte, nej, en runde, det må da være dejligt, men nej. Jeg gider bare ikke noget Umbra, fordi det var sådan, jeg ved, jeg taber så stort. Det sagde jeg også lige. Nu ved du, hvor jeg har haft med alle kampe. Fordi du kan gå væk fra ham, det kan jeg ikke. Jeg skal det tæt på nok. Og det kan jeg ikke. Det er der, han er pisse irriterende. Han er irriterende. Ja, Morf, du kom bare de der slow steps, du tog imod ham. Ja. Jamen, det var så også fordi den startede med min første runde, der gik den lige hat og briller, fordi jeg ikke har fået kigget på den rigtige til at starte med, så der ikke fik gjort det, der var kampen stort set gået i gang. Kom B, kom B, kom B, kom B. Seconds. Tina. Så vi godt flyve derned, kom så, T. B, du skal lave 3. plads nu. 3. plads kamp. Lige er gået. Kan Umbra ikke bare være erklæret vinder, altså? Nej. Du skal bare lade være med en heal op. Nej, hun skal også have sine cooldowns ned, inden vi starter. Ja, der går godt nok noget tid. Ja. Hvor lang tid går der, B? Det er meget lang tid. Jamen altså, giv mig lige cirka, fordi så kunne jeg nå at rejse mig, inden vi startede. 3,5 minut. Ja, okay, så er jeg tilbage lige om lidt. Vi er altså nødt til at have en afsluttende kamp, når hele er færdigt, hvor vi ser Umbra og Team slås. Yep.
Jeg stemmer for. Det tror jeg, vi alle sammen gør. Ja. Det tror jeg er en kamp, vi alle sammen gerne vil se. Nej, Tim, det gør du ikke. Jo, hvis du vinder over... penge. Hvis du vinder over 10, så gør det jo. Det er bare en ren opvisningskamp, Tim. Det er ikke andet. Men Tim, husk nu, jeg skal så ikke have de 80%. Nej, du skal betale 80%. Nej, jeg skal have 80%, fordi jeg er en sponsor. Dal! Manager. Det er godt nok en dårlig manager. Du har taget 90%. Jeg skal tage 99%. Nej, han skal jo have det leve for. Altså, som manager, så er det min opgave at penge for team. Og det har jeg valgt at gøre med... Nej! Du skal ikke smide ting på mig, så forlænger jeg min cooldown til 5 minutter. For hver bold du lægger gas, så kommer og koster det 5 minutter. Ja, that's it. B, jeg hæpper jo på dig. Det kan være, du var faldet i søvn. Det var en blød bold. Det er den hårde bold. Ja, jeg gider ikke. Hvad sker der, B? Sig lige til, når vi er klar. Ja, men der er vi først om 4 minutter. Så er jeg tilbage. Se, hvor lang tid er tilbage på cooldowns? 4 minutter har jeg sagt. Godt fordi Gert han kastede ting på mig. Så kan I få lov til at blive pint med at stå deroppe og vente. Det er så i orden, det. Det passer ikke, der er 1 minut og 14 sekunder. Du vil ikke have den sidste granat, jeg har lavet til dig? Nej, jeg har ikke brug for flere. Så. Men ellers tak. Er du klar til at smadre mig bagefter, Tim? Det bliver spændende, det her. Jeg tror på dig, B. Ja, den er. Vi tror alle sammen på dig, Umbra, at du ikke kan klare B, men altså, det siger vi ikke til nogen. Så du tror, B vinder? Jeg håber, B vinder. Selvfølgelig hæpper vi på B, Umbra. Præcis. Giv mine ord. Men ham her tilskuerne, han er godt nok overrasket, Umbra. Tja. Og han tabte til mig? Ja. Det er jeg også. Jeg er også selv overrasket. Alle er overrasket. Det var ligesom det, da jeg slog Dark i første turnering. Der var vi alle sammen også lidt overrasket. Jamen, er du klar, B? Du bliver kun bedre. Nej. Umbra, hvad med at du bare står stille og så vender på B, udfordrer dig? Ja. Sæt dig ned. Og vi godt bruge stems? Ja. Ja, jeg havde bare glemt det. Jeg havde måske haft lidt lettere ved at slå T eller sådan noget, hvis jeg havde haft. Havde du ikke et stemme på? Nej, jeg havde ikke fuldstændig glemt. Nu runder jeg vand, så. Husk at aftakke mig. Jeg kan se, at B nu også er resortet til at gemme metoden. LOL, man. Ja, B. Nice, B. Kom så, B. Det er sådan, du skal spille, B. Det er godt, B. Det er godt, B. God taktik, B. De Vi tror på dig. Vi tror på dig.
Nej, jeg nåede fandme lige at sætte sig. Og nogen må holde øje med, hvor B løber hen. Ja. Ja. Jeg tror nok, nu af, når der er nogen, der spiller mod Umbra, så vil alle bare bruge løbtaktikken. Undtagen mig, jeg var dum. Det er heller ikke særlig behjælpeligt, når det er dig, når du også er sniper. Ja, det ved jeg. Satans. Jeg kan jo ikke blive ved med at gemme mig. Ej. Men jeg kan ikke gøre en skid med ham, jeg kan ikke komme tæt på ham, jeg kan ikke lave noget damage eller noget. Umbra han er skidesærende, alt. Ja. Så godt spillet til. Men altså. Ja, men altså. Nu stopper I. Jeg tror faktisk godt, han mente, det var da jeg spillede mod ham. Ja, jeg kalder ikke dig TB. Gødt er faktisk ret god til ikke at opbytte om på os. Og det er sket. Det er faktisk sket. Ja, men du gør det faktisk ikke så meget. Nej, det er måske rigtigt nok. Bare den der voldsomme stund der. Usagi offline. Hvad skete der nu der? Jo. Us, how could you? Det kan være, hun var alene. I'm sorry. No. Det var bare fordi, jeg bare sad og så på, og så tænker man ikke på, at man skal sidde og hoppe eller lave et eller andet. Skal jeg smide den derud? Yeah. Hun har været AFK for længe. Ja. Hvad kan jeg så ikke sige? Yes. Nå, er I klar til at se min død ved Tims hænder? Nej. Det bliver hurtigt og meget smertefuldt. Killed by Tim. Ja, pænt meget. Ja. Nu lad os da komme død ved Tim. I stedet for død ved Kølle, så er det død ved Tim. Ja, død ved Tim. Jeg skal nok udfordre. Må jeg ikke bare blive smadret ham der, bare fordi jeg er sur? Gødt, er du gået i gruppe med ham? Ja, der har jeg været hele tiden. Nå, okay, så starter jeg den bare. Og han snyder. Hele tiden. Tak. Det er godt at vide. Man kan virkelig grine ud, hvordan folk de løber efter hinanden, når de ikke kan se hinanden. Eller den ene ikke kan se en. Jeg kunne også bare gå i take cover, og så kan jeg faktisk se om. Nå Tim, jeg tror du bliver Guildens bedste PvP-spiller lige om lidt. Ja, det bliver han. Kom nu til. Jeg har ikke en chance mod ham. Ja, så skal han jo lige kæmpe mod Umbra først, for at være sikker. Og her, nej, for jeg har troede jeg ellers lige, det var håbet for, at det var mig. Ja, men hvis Tim han vinder nu over dig, så tager han den for dig. Og så hvis jeg banker Tim, så tager jeg den for Tim. Ja, men hvis du så tager over til Tim, så er der kun Guildens tredje bedste Umbra. Det skal du lige have i mente. Du kan ryge fra 1 ned til nummer 3. De kigger kun på den bedste Dark. Eventet. 1, 2, 3. 1, 2, 3, det er dem, der vandt eventet. Det var eventet i Guildens event. Hvem der vandt første og tredje pladsen i Guildens event sidste gang. Og så er der en for sig selv, der hedder Guildens bedste PvP-spiller. Og det er en bedst ud 3, ingen hjælp. Når du går ud for der har først plads når som helst. Gjort, hvis der er ingen hjælp, så kan vi jo ikke tælle det her. Siden at vi bruger hjælp. Lige præcis. Hvad mener du med at bruge hjælp? Netpacks og jamen det må du godt bruge jo. Jamen så er det jo med hjælp. Nej, altså uden hjælp, det er så... Ja, der står uden hjælp udefra. Ja. Det er det, der står. Umar har prøvet at snyde. Ja, men altså, I knew it. Det var hurtigt og brutalt. Hvad det hedder... Det var til når din stemme, så du er klar med alt. Hvad det hedder, skal jeg kæmpe flere kampe, eller? Nej, vi har den her, du bestemmer selv, vi har lige den sidste kamp med afsluttende kamp. Vi er færdige, Tim han har vundet. Men vi skal lige have et... nej, du er færdig, altså hvis der er noget du skal lave, så kan du bare gøre det.
Det er fordi, jeg nok... Ja, team, imens venter på den cooldown, så kan vi lige gøre noget andet. Team er vinderen af PvP-eventet. Ja. Ja. Kom lige med. Umbra, Team og T, kom lige med. Podiet. Nej, for. Så lærer det. Hvordan synes du selv, det går? Men hvad det her, Gert? Ja. Hvad for en rækkefølge tager vi? Ja, Umbra. Team skal stå her. T, du skal stå her. Og Umbra, sæt dig ned. Nej, T skal... Er det ikke den anden side? Er det ikke den anden side? Hvor stod du sidst? T skal stå. Og jeg kigger lige galleriet. Ja, for jeg ikke engang det. jeg kigger. Tredjepladsen er til højre. For helvede, mand, jeg kan ikke tage noget billede af dem sådan her. Ja, I skal bytte rundt. Og så får de lov til at gøre det omvendt. I bytter lidt rundt igen. Og vind I rundt. Nå, okay, på den måde. Nu vil Umbra. Så skal Umbra sætte sig ned, eller sådan noget? Umbra, tryk escape. T, tryk. Ja, det gør jeg ikke. Sæt dig ned, ja, Umbra skal sætte sig. Det er Umbra, der fucker kommandoen. Okay, sæt dig lige ned, Umbra. For helvede, Umbra. Lige nu siddende, Umbra. Fordi han kigger på Tim. Men det kunne han da have escapet, mens han sad. Sådan. Nej, for så